next. What, do I gotta draw you a map? Al Bashir was never there. That's why you went in. We knew he was in Tehran somewhere. Tee stille, Stefan. I see. Tee stille. And until this point, you didn't believe Al Bashir was affiliated with Solomon. There was no link. Just what I saw in Iraqi Kurdistan when I saw I've Solomon. Got a question. Al Bashir was our JFK. We should have left him where he was. JFK. Hvad fanden er du der? Det der kylling? Nej, det er en præsident. Jeg tænker på KSC. Eller KSC. Kentucky Fried Chicken, det var det, jeg tænkte på. Ikke JFK. JFK. John F. Kennedy, det er en præsident. Eller bare præsident. Ham, der blev skudt i hovedet. Gang i 70'erne, jeg tror jeg det var. Eller, jo. Det er lidt sjovt, at de laver missioner på den der måde. Tell us about it. Og så zoomer det bare lige ud. Eller ikke zoomer ud, fader ud. I will tell you about it. I am ready to hear my story. Maybe it's a bitch. Bitch. Bit noobish. But here goes. Okay, saving. Ooh. Er det ikke Seattle? Det ligner det i hvert fald. Det ligner Seattle, fordi Seattle lige har den der, det der tårn. Jeg gætter på, at det er Seattle. Måske. Men på den anden side, hvorfor er der krig i Seattle? One mic. One mic. Hvad det hedder Cold War? Come on, let's go. One mic. Only one mic left. Okay, det er en mic nu, eller hvad? We are mission launch. Repeat, we are mission launch. Sir, roger. Blackbird, order up. Uh-oh. Nå. Go. Go. Kom nu. Fuck, hvor fedt. Igen. Hey, du skal ikke tro det. Hey, du skal ikke løbe foran mig. Jeg vil være midt i det hele, ellers så gider jeg ikke. Sagde hun også i går. Jeg fucking elsker Battlefield 3. Det er helt vildt, så meget jeg elsker det. Og follow, hun er derhenne. Jeg er lige ved at dø. Jeg gætter på, det var fordi jeg stod stille. Eller næsten stod stille. Follow! Let's shoot him! Ej, jeg tager bare gas på jer. Poof. Hvor er det fedt, mortar. Fik et chok. Hvad er det, jeg skal? Move. Yay! Action! Der er min follow-ven. Han er dernede. Kaster lige en granat. Fedt. Hvor er de henne? Hvorfor ligger der... Åh, det er en af vores venner, der er død. Fedt. Nej, du skal ikke løbe derhen så, når jeg kaster en granat. Ej, shit. Okay. Det er en god ting ved Battlefield, det er, at du kan lade, mens du løber hurtigt. Kom nu.
Nej, du skal du ikke stille dig foran mig, din røv. Har jeg rocket launcher på eller sådan noget? Nej. Hvorfor døde han ikke? Hvor er min follow henne? Prøv at kaste granat der. Hvis det hjælper. Yes, vi fik det. Måske. Jeg har ikke flere granater. What the fuck, man? Hvor er min follow? Han er derop. Hele vejen derop. Nej! Jeg var for langsom. Men jeg kunne ikke finde ham. Mission failed. You died. Men alligevel, det er første gang i 40 minutter, jeg er død. Fucking shit, man. Fucking shit. Vi prøver bare igen. Okay. Come on. Okay. Okay, follow man. Og så skal jeg lige holde øje med ham. Bliver jeg nødt til. Men ellers så... Nej! Hold øje med ham, Steffen. Hold øje med ham. Hvor er din follow, man? Hvor er han henne? Hvor fuck, man? Hvorfor er han hele tiden forsvinder? Jeg har ingen idé om, hvor han er henne. Nå, frag dem, okay. Jeg har ikke flere frags, din røv. Prøv at se, hvor er det, de er henne? Jeg har ikke flere frags, mate. Jeg ved ikke, hvor det er, ham der follow, han løber hen. Hvor er det, de henne, mand? Hvor er det friendly fire? Hvor fanden skal jeg hen, mand? Kanal til flanke. Jeg har ikke nogen frags, din røv. Okay, vi prøver bare sådan her. Jamen, hvor, det blev ved med at sige, at jeg skal derhen. Okay, vi skal ind her åbenbart. Kom nu. Kom nu. Ja. Okay, vi skal jo herind. Jeg fattede ikke lige, hvad det var, der skete, men det er fordi, der er sådan en rød ting, der blev ved med at lyse. Jeg fattede ikke lige, hvad det betød. Men vi skal åbenbart bare videre herop. Så er det bare med at komme videre. Nogle gange så synes jeg det går alt for langsomt, og nogle gange så synes jeg det går for hurtigt. Okay, jeg skal ind i bilen. Fedt nok. Hvordan kommer vi ud herfra? Nå, okay. Nem nok. Dejlig. Var det bare dejligt, mand. Så er vi på vejen igen. La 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 la. Dejligt.
Der er mange spil, hvor det er, at vi er på vejen igen, synes jeg. Specielt GTA. Der har jeg i hvert fald sunget den sang nogle gange. Kom nu! Yes, vi fik to. Så tredje. Kom nu, giv os det. Give us the power! Yep.